Vi er alle sammen forskellige. Ikke mindst når det gælder penge. Og hvad vil vi bruge dem til? Vi har også forskellige holdninger til risiko og sikkerhed. Men en ting er ens for de fleste af os. De penge, der ikke skal bruges her og nu, har godt af at blive aktiveret. Se hvordan på Nordea.dk aktiver eller ring på 70 33 11 01.